Ja, Betania-kirken. I dag er det årsmødet. En speciel dag. Og jeg har glædet mig til at forkynde det her budskab, som I også kan se heroppe på lærredet. Løftet gælder også Aalborg. Vi lever også en tid med en hel masse løftebrud. Det hører man i fjernsynet. Politikerne kan ikke holde deres løfter. Den røde blokpolitik bliver til blå blokpolitik. Der er så nogle titler. Helle Thorning er mere højre drejet end Løkke Andersen. Det kunne være et løftebrud, eller hentydning til det. Men Guds løfter, de er sandfærdige, og de brydes ikke. Og der er et løfte også for os til Aalborg, eller vi kan tilegne os et løfte. Og vi vil se på, hvad dette løfte indebærer. Det er taget fra Apostlenes Gerninger, kapitel 2, vers 36-41. Det er efter, det er faktisk på pinsedagen for mange, mange år siden, den dag, hvor menigheden startede på jorden, urmenigheden. Der havde de fået Helligånden, noget helt specielt fra himlen. Og nogen sagde, de er fuldstændig skøre. Andre sagde, nej, de priser Guds velgerninger på mange sprog. Det var et under. Og så kommer Peter med hans pinsetale. Og ved slutningen af hans pinsetale, så siger han, så skal der hele Israels hus vide for vidste, at den Jesus, som I har korsfæstet, har Gud gjort både til Herre og til Kristus. Da de hørte det, stak de dem i hjertet, og de spurgte Peter og de andre apostle, hvad skal vi gøre, brødre? Peter svarede, omvend jer, og lad jer døbe i Jesu Kristi navn til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. For løftet gælder jer, jeres børn og alle dem i det fjerne, som Herren, vor Gud, vil kalde på. Og med mange andre ord vidnede Peter og formanede dem og sagde, lad jer frelse fra den her forkvaklede slægte. De, der tog imod hans ord, blev døbte, og den dag blev der føjet næsten 3.000 mennesker til. Så jeg vil gerne jagte efter det, som er i fed skrift. Så her er det. Og jeg vil gerne sætte også en lille tegning omkring det. Fordi det er fire ting, som jeg synes er væsentlige her. Og det har noget med løftet, som gælder også Aalborg. Det er ikke et løfte, der skal opfyldes, når Jesus kommer tilbage. Nej, det er det her løfte. Det går i opfyldelse fra dag til dag, indtil han kommer tilbage. Indtil Kristus kommer tilbage. Så det er højt aktuelt. Og verden over, der oplever man opfyldelse af det her løfte. Og jeg vil gerne, at os betagende menigheden, vi kan blive betaget af det her løfte. At det må fylde os med håb. Og jeg vil tage det sådan lidt det ene efter det andet. Det her løfte, det er ikke bare kun Helligånden. Jeg tror, det er også hver eneste af de her punkter, som jeg har understreget i det her løfte. Det første, det er omvend jer. Der var en. Hvem sagde Peter det til?
omvend jer. Der var nogle tilskuere. Der er nogen, der søgte Herren. Det var en høj tid i Jerusalem. Og man søgte, man kom fra forskellige dele af verden, også for at fejre den her højtid. Og det vil sige, at der er nogle mennesker, som ønsker at komme i kontakt med Gud. Og der siger Peter, efter de har fået Helligånden der, omvend jer. Han siger det her til de her søgende mennesker. Vend om. Det her med omvendelse kan lyde måske lidt negativt ind i vores dage. Omvend jer. Man kunne sige det nemlig med, på den anden måde. Vend om. Det er meget mere positivt. Jeg ved ikke, om jeg kan sige. Jeg kan mærke en eller anden ny nuance. Omvendelse, det er noget positivt. Det er noget, som er gudgivet til dem, som søger ham. Og hvad er omvendelse? Det er, at man gik i en retning, og man finder ud af, det her det er helt fuldt, det er helt galt. Så begynder man at vende om. Men hvor skal man vende om? Og til hvem skal man vende sig til? Og her er nemlig Guds gave, Kristus Jesus. Man vender sig til Kristus Jesus, og så kommer man i forbindelse med den evige Gud. Og hvad sker der, når man går over den her milepæl nummer 1, som er omvendelse? Det der med den der omvendelse, sker der også det her, at man begynder ikke kun at tænke med forstanden, men man begynder at forstå tilværelsen med sit hjerte. Og Jesus tager et billede også omkring den nye fødsel. Det er som om man bliver introduceret ind i en ny verden, når man ser verden igennem sit hjerte. Man begynder at percipere tingene på en helt anden måde. Værdiskalaen bliver vendt op og ned. Og det er en Guds gave. Det er et løfte, som er givet til generationerne. Og hvad sker der, når man går over den her milepæl, men her, den her omvendelse? Vi bliver ikke de samme. Man begynder at tro. Det kan godt være, at det er en spæd tro, og den skal få lov til at vokse. Men det er noget nyt. Man er ikke de samme mennesker længere. Og det er ligesom et indre menneske. Et lille baby, det begynder at vokse. Og man begynder at se tingene og forstå, hvordan sammenhængen, det store perspektiv, og også sit eget liv, kommer ind i det store perspektiv. Men de troende, spæd i troende, det går ikke så lang tid. Så skulle det gerne være normalt, til at de kommer til anden milepæl. De begynder at være lydige. Det vil sige, de hører ikke bare med deres hjerte, men de begynder at handle på det. Og en af de første ting, som Gud giver som en gave til menneskeheden, det er, lad jer døbe. Det kunne ikke gøres før, fordi man lader sig døbe til Jesus Kristus. I hans navn. Men Kristus er kommet, og nu kan vi identificere os med ham, og han har identificeret sig med menneskeheden. Og nu beder han om den enkelte at tage en afgørelse. Og dette løfte er også til Aalborg. Der er givet der en mulighed at komme i relation med Gud. Og det der andet, det anden del af løftet, det er en Guds gave. Og dem, der går den vej, dåbens vej, bliver ikke de samme. De begynder at være noget andet. De begynder at være trainee. Det er så et engelsk ord.
Men jeg skulle bare få det til at stemme med T, det hele T. Tilskuer, troende, trainee, og det betyder disciple. De begynder at være efterfølge af Kristus, og så vokser de i den her vandring sammen med Kristus. Men de forbliver ikke der som trainee. De finder også ud af, at de har brug for et nyt løfte, som bliver opfyldt for dem. Det er åndens fylde. De finder ud af, at når man skal vandre efter Kristus, så har man brug for Helligånden i hverdagen. Og de trakter efter dem. Og Jesus, han taler om Helligånden. Hvor meget mere vil ikke jeres himmelske far give Helligånden til den, som beder om det? Det vil sige, der er et løfte der, man kan trakte efter. Og Paulus siger det adskillige gange, men særligt i 1. Korinther brevet der, at trakte efter nådegaverne. Der er nogle gaver, som er der til rådighed, som nogle løfter. De er der, hvis man trakter efter dem og ønsker dem. Der er ikke noget bedre, som faderen ønsker at give, end hans nådegaver ved den hellige hånd. Og de begynder ikke længere at være trainee, fordi de er gået over den tredje milepæl. Og de begynder at være tjenere. De lever ikke længere for sig selv, men de ser målet med livet med at give sig til de andre. Og de vokser der som tjenere. Og hvis der vokser nogen her i Aalborg, som tjener, så er det til befolkningen Aalborgs. De står til rådighed for Gud, ja, men som sendebud af Gud til Aalborg, når vi bor her. Og så kommer den fjerde milepæl. Fordi de finder ud af, at hvis de skal tjene ud i Aalborg, så har de brug for noget fjerde. Det er kraft til at være vidner. Og denne kraft, det er også noget, som Helligånden giver. Det er en helt speciel salvelse. De er mennesker. Jeg ved ikke om standarden, jeg sætter den for høj. Men de er død for dem selv. Det drejer sig ikke længere om hus, Volvo og Vosa, eller alt det, man siger med vejer der. Det drejer sig om at være menneskefisker. De lever ikke længere for dem selv. De er faktisk død for deres egen begæringer. Og de begærer det, som har noget med Guds vilje at gøre. Og de bliver endnu en kategori. Jeg kunne ikke finde den på dansk med T. Men jeg fandt den på fransk. Témoin. Témoin, det er ligesom testimony. Det er at være vidne. Derfor har jeg skrevet témoin. Men det er at være vidne. Det er nogle helt specielle mennesker, dem der. Det eneste, de tænker på, når de står op om morgenen, det er, hvordan kan jeg vidne til mit medmenneske? Det er måske den første bøn, de gør, når de står op. Gud, lægge til rette, så at jeg kan vidne til en her i Aalborg. Så de her, den der tekst der, omvend jer og lad jer døbe i Jesu Kristi navn til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. For løftet gælder jer og jeres børn og alle dem i det fjerne, som Gud hvor Gud vil kalde på. Og med mange andre ord vidnede Peter og formanede dem. Med mange andre ord vidnede Peter. De er ikke relateret, de her ord, så vi ved ikke, de er ikke gengivet. Derfor man må læse lidt imellem linjerne. Hvad er det for nogle løfter? Hvilken menneske drejer det sig om, når de går igennem de her milepæle? De bliver forvandlet. Jeg tror, at Peter har nok
talt om disse ting, men man bliver næsten nødt til at gætte sig frem til det. Er der ikke noget logisk i det alligevel ind i det her? Det her, det var ikke kun fra urmenighederne. Det er gælder for os i dag også. For løftet gælder jer dengang. Og jeres børn, og børnebørn, og oldebørn. Og alle dem i det fjerne. Når Helligånden kommer over jer, sagde Jesus til hans disciple, så I vil I få kraft til at være mine vidner i Jerusalem, i Judæa, i Samaria og til verdens ende. Aalborg ligger også i udkanten af alt. Men vi er der, og det er også vores tur. Det har været vores tur, men det gælder stadigvæk. Nu er det fuldstændig det samme, men jeg har bare illustreret det på en anden måde. Igen korset i centrum, og der er sådan en bevægelse, som cirkler rundt omkring korset. Kristus-centreret. I har det samme tilskuer, omvendelse, troen, lad jer døbe, Helligånden, og så få kraft til at være vidne. Og på det tidspunkt, så tænkte jeg, hallo, det her, det ligner noget, som man bruger i brevpapirerne her i Betania-kirken. Jeg ved ikke, om I kan. Nu skal jeg hjælpe jer lidt. I har fået sådan en årsberetning, mange af jer. Hvis I kigger helt ned i den lille tegning der ved siden af Betania-kirken. Jeg ved ikke, hvad der er til grund til sådan en lille symbol der. Men lige pludselig så jeg det her. Der er Aalborg. Mange børn. Der er mange fra det fjerne også. Indvandrere. Som også er her i byen. Og så er der nogen, når de har været igennem møllen her. Jamen, så bliver de vidner. Og næste gang jeg skal tale, der vil jeg tale om den kontaktflade imellem vidner og så dem tilskuerne, kunne man sige, eller dem, som endnu ikke er det. Har jeg ikke mere? Nej, det har jeg ikke. Så Gud vil give Aalborg nye muligheder til omvendelse. Kan du se det ind for dit indre øje? Gud vil bringe nye tider for Aalborg, hvor mange vil blive døbte. Ikke kun her. Vi har sundet her. Der er masser af vand. Kan du se det for dit indre øje? Gud vil udruste med Helligånden nye tjenere i Aalborg. Om det er herfra, eller Gud sender dem til Aalborg, jeg ved det ikke. Men kan du se det for dit indre øje? Gud vil sende ambassadør ind i Aalborg. Kristi ambassadør. Med velduft fra himlen. Med en helt speciel salvelse. Kan du se det for dit indre øje? Vi har nu gennemgået det løfte, som blev givet den første menighed. Dette løfte gælder også Aalborg. Derfor fremlægger jeg i dag Betania-kirken denne guddommelige strategi. Må denne strategi vise os, hvad Herren forventer af sin menighed i 2013. Og nu, hvis den her den virker, så vil jeg gerne lige illustrere det lidt for jer. Jeg skifter mikrofonen. Virker den? 1, 2, 1, 2.
batterien er død. 1, 2. Duer den? Jeg kan ikke høre noget. Kan I høre noget? Kan I høre noget? Duer den ikke? Nej. Det siger det ikke ud til. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Nej. Den er død. En, to, en, to, en, to, tre. Jeg sætter mute op. En, to, en, to, en, to, tre. Nej. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Der er nok ikke noget at gøre. Jeg gør det herfra. I december måned, der gik jeg her i kirken en skønne dag. Det var en morgen. Og jeg bad omkring stolrækkerne der. Der var ikke et øje, der var kun mig og Herren. Og jeg bad for de her stole, der er deroppe i hjørnet der. Der er sådan, tror jeg, 60 stole. Og jeg bad for dem. Nu skal I ikke føle, jeg truffet dem. Det var, fordi det var sat på min. Virker den nu? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Det virker ikke. Virker, så siger I til. Og jeg bad for nogle tilskuere. Nu skal jeg nemlig ikke føle, jeg er tiltrukket, altså tiltruffet der. Jeg ved, I er sat fuldstændig velkårige. Men jeg bad bare for de der 60 stole der. Det må være nogle nye fra Aalborg, nogle tilskuere. Og som jeg bad ikke mere end sådan 12 minutter, så bad jeg for, at nogen, som sad der, som tilskuer, skulle gå over den her røde løber, der går til døren, og så sidde her, blandt de andre 60 her stole. Og jeg bed om, at den her overgang, det måtte være nogle omvendelser, som der ville noget. Og når de efterhånden, som de gik over, jeg bad der, kunne jeg se det inden for mit indre øje, så bad jeg for den her gruppe her, som begynder at være nogen, der lytter med hjertet. De begynder at være troende. Og jeg bad for dem, at de må gå videre. At de må gå over den her løber her. Og det var noget med at lade sig døbe. De begynder at være lydige efter ordet. Og gerne en tur her i bassinet. Og så til den her stolrække her. Og her var der disciplinerne, de her trainee der. De voksede så store. Og jeg ved ikke, om det var fra søndag til søndag, der gik de og voksede og skiftede række, men de blev store. Og efter, så tænkte jeg, det må da fortsætte det her. Og så jeg nogle stole her til min venstre der. Der er godt nok ikke en rød løber, men det er nogen, der spurgte, der havde brug for at passere en milepæle. Og det drejer sig om at modtage Helligånden, nogen fylde. De havde brug for nogle nådegaver. Og mere og flere og flere, de bevægede sig der. Og så, vidste jeg ikke, men så vidste jeg, at de var helt specielle ambassadører for Kristus. Og de blev sendt. De blev sendt. Og man så den måske ikke mere. 12 minutter. Jeg sagde, Gud, er det her dit plan? Og så for 14 dage siden, så fandt jeg det her skriftsted der. Tak Gud, det er det her. Det er løftet. Jo. Så jeg går med det, og jeg er svær ved at slippe det. Og derfor var det en længsel for mig også, at jeg glædede mig at dele det sammen med jer. Hvis I kan se det inden for jeres indre øje, så er det måske født af Gud. Allerede med bedegruppen i december, jeg kunne ikke lade være med at fortælle dem, og vi bad også ind i de her stolrækker. Det var en stor opmuntring for mig. Det var bare det, jeg havde på hjertet.
omvend jer, lad jer døbe, modtage Helligåndens gave og få kraft til at være vidner i Aalborg. Jeg sagde til mine elever engang i Kolding der på Bibelskolen, den dag jeg får kraft til at være vidne, I ser mig ikke mere på skolen. Jeg er på stræderne, jeg er alle steder. I ser mig ikke mere. Gud velsigne jer.